Kommandanten. Hvis et fly styrter ned bag fjendens linjer under en international mission, skal besætningen vide præcist, hvordan de redder sig selv. Det lærer de på flyvevåbnet Cæsar-kursus. Vi følger fire flyvere over fire døgn. Fra teori til praksis. Dag og nat. Ready to copy position, over. På land og fra luften. Det handler om kunsten at overleve. Dagslyset volder store problemer ude hos Homer 3. Der er livlig fjendeaktivitet i området, og nu har en helikopter spottet Thomas og Tobias. Det kommer sgu til at ryge for meget. Ideen om at tørre tøj var god nok, men det halvvåde kvas gør det svært at være usynlige for fjenden. Det var bare bare varmt tøj. De to havde fundet det ideelle skjul, men nu må de videre. Vi skal væk herfra. Fjendestyrken er lige i hælene på Thomas og Tobias. De må endnu en gang finde sig i og blive taget til fange. Så er vi her igen. Ude hos Homer 2 er der blevet strammet gevaldigt op på radiodisciplinen. Lad os prøve at lade radioen køre en halv time ind til kvart i to. Så når den kvart i to, så slukker vi, og så går vi på hver halv time. De har taget jægersoldatens alvorsord til sig, og nu handler det bare om at vente tålmodigt på nattens udfordringer. Men Brian har stadig ondt i maven, og det kommer til at give holdet store problemer senere. Og I har aftalt med dem, at vi markerer bilen med hvid. Mens kursusdeltagerne bruger dagen på at vente, er der livlig aktivitet hos instruktørerne. I nat skal holdene evakueres af specialstyrker i helikoptere, og det kræver forberedelse. Et engelsk overvågningsfly er på vej for at stå for radiokommunikationen i den afsluttende fase. Og når alle detaljer er på plads, er det bare op til flyverne ude i skoven, om de formår at gøre kurset færdigt. Det er blevet aften i Finderup øvelsesterræn. Og eftermiddagens hvil har fået Brian ovenpå igen. Ja, jeg har ikke lige så det væven her, som jeg havde i nat og i morges. Fjendestyrkerne har snuppet holdet to gange, men lige nu er det ikke noget, der rykker ved selvtilliden. Det var ren lucky punch fra deres side. Vi skulle kigge på kortet, så havde set vores lys. Men nu kommer hundene jo nok i nat. De er som regel lidt bedre til at finde folk. Peter og Brian har ventet hele eftermiddagen på at få detaljer om, hvor de skal mødes med specialstyrkerne. Når vi kommer op til ham, så bliver vi forhåbentlig meget klogere om, hvad der skal ske resten af aftenen. Holdet er klar til afgang, men optimismen kommer ikke til at vare ved. Når vi møder Homer 2 igen, er holdet i dyb krise. Homer 3 er på vej ud til kursets sidste kontakt med specialstyrkerne. En procedure, som holdet nærmest kan i søvne. Vi tager kontakt til dem, og så går vi, og så tager de kontakt til os, og så holder vi os i det kort frem og kender os gode ord og sådan noget, så gør det jo. Vi skal bare følge vejen, tror jeg. Og når det bliver signal længere. Det er igen Thomas, der står for radiokommunikationen. Nej, nu ender han så fandme med det helt vildt. Og det er stadigvæk noget, der gør flyteknikeren nervøs. Nej, for helvede. Øj. Bare sig ind, og så velkommen. Holdet burde nu befinde sig tæt på specialstyrkerne, men koordinaterne ser slet ikke ud til at passe. Vi er åbenbart ikke på det rigtige sted. Den bro, vi skulle krydse, det skulle være en stor jernbro. Lige nu ville det letteste være at overlade radioen til Tobias. Jeg kan ikke. Du er nødt til at tage over. Jeg kan ikke forstå, hvordan det er fat noget. Men instruktøren i den anden ende vælger at tvinge Thomas til at løse opgaven selv.
There is three roads. One goes right line aligned with the lake. The other, jeg kan ikke have det mere. Men lære det skal han, ellers kan kursusledelsen ikke være sikker på, at han kan klare sig alene, hvis det en dag skulle gå galt ude på en mission. One is going at south. Og Tobias er tålmodig med markeren, selvom det giver forsinkelse. Så forventet 1 km til 5 km. Torsdag aften venter specialstyrkerne ude i terrænet på Peter og Brian. Enten ligger de og trykker sig derude et eller andet sted, venter på deres tur, eller ligger de langt væk endnu. Holdet har haft store problemer undervejs. Brian er stadig syg og har ingen kræfter. Derfor er det Peter, der må kæmpe for at få Homer 2 hjem. Stop. Get down. Get down. On your knees. Word of the week. Fashion. Kom, pak jeres grej. Hurtigt. Specialstyrkerne skal guide flyverne frem til det sted, hvor de vil blive samlet op af helikopteren. Nu er der kun et sidste lille ryg tilbage, før holdet bliver evakueret. Men det er mere, end Brian kan magte. Det kan jeg ikke. Jeg har så absolut ondt i maven. Ondt i maven? Ja, jeg har haft hele dagen og hele dagen i går. Jeg har haft det i går. Jeg kunne også sidde stille, når det ikke er ondt. Når jeg går, så gør det pisse ondt. Okay. Jeg ved, jeg kan ikke gå 8 km. Det kan jeg ikke. Det kan du ikke. Nej, det er noget selv, det kan jeg ikke. Men hvad du ønsker at fortsætte? Jamen, ja. Kan jeg det alene, eller hvad? Eller hvordan det ledes? Jeg skal lige have kontakt med dem derinde. Og mens Brian venter på at blive kørt hjem til hangar 12, så står Peter over for en kæmpe udfordring. Han skal nu gennemføre resten af kurset helt alene. Efter et par hektiske timer med kaotisk radiokommunikation er Thomas og Tobias endelig nået frem til specialstyrkerne. På trods af de store problemer lykkedes det Thomas at finde vej i nattemørket. Vi er klar. Et par timers gåtur senere er helikopterne på vej. Nu skal de to flyvere bare identificere sig en allersidste gang, før de bliver samlet op og fløjet hjem til hangar 12. Natten til fredag ankommer helikopterne i en lind strøm med de evakuerede flyvere. Efter 4 hektiske døgn har Thomas og Tobias nu bevist, at de ved præcis, hvad de skal gøre, hvis de forulykker ude på en international mission. Vi nåede det, og vi er inde. Og jeg har min buddy med, og han lever stadigvæk, og han kan stadigvæk gå. Så vi er happy. Nu venter der bare en lang og grundig debriefing. Der er en af jeres kort, så tegner vi bare med det. Og en meget velfortjent kop kaffe. Det har jeg drømt om. Kurset får en langt mere dramatisk afslutning for Peter. Han har tilbagelagt de sidste 8 km helt alene, før specialstyrkerne samler ham op ude i skoven. De sidste timer er gået helt efter planen, for efter at Brian forlod kurset, har Peter kunnet koncentrere sig 100% om at gennemføre. Under pick-up-fasen var der noget aktivitet til. Efter en forsigtig start på den praktiske del af kurset, endte flyteknikeren med at bevise, at han virkelig kan klare sig, når det gælder. Så måtte det være fjenden. Så, ja, så skød vi ham ind. Det seneste døgn har været en sej omgang for Peter. For holdet er aldrig stærkere end det svageste led. Når man har en makker, der blev en halvsyg og som ikke kunne køre igennem, så trækker det en med ned også. Så er der halvlangt ned på et tidspunkt. Brian er for længst kravlet under dynen. Han må senere gå hele kurset om. Jeg har egentlig ikke glædet mig ret meget til at få den af. Jeg glæder mig til, at jeg aldrig skal have den på igen. Peter kan derimod sige farvel til støvlerne med et kursusbevis på lommen. Alle på nær en enkelt gennemførte CESAR-kurset, og denne gang var det kun en øvelse for flyverne her i hangar 12. Men næste gang
på en mission et eller andet sted ude i verden, kan de risikere, at det bliver alvor. Are you ready to copy the message?